Så min fineste blå stramme kjole på, da jeg fik vejer, nej, først tog jeg bad. Noget nyt, hvidt, blonde undertøj. Fordi jeg skulle tænke, at jeg skulle tage fat i det her lille nye barn på en fin måde. Og så var helvede helt, jeg ikke kom på fødeafdelingen. Mine briller sad skævt. Jeg havde slået af vejen. Undertøjet var slået af mig. Jeg holdt det på til det sidste. Jeg ville ligesom bevare min værdighed. Og jeg kom hjem til de her stakke af tidsskrifter og bøger. Jeg troede, jeg skulle ligge og læse på barsel. Og i praksis så nåede jeg ikke i bad. Og Nikolaj kom hjem på arbejde, og jeg gik rundt i slåbrok med Sofia. Ikke fordi hun var et svært barn. Hun kiggede. Hun var altid vågen. Så lå jeg altid kiggede. Hun var med alle steder. Men vi kom bare ikke videre, end at vi kiggede. Og så her for et par uger siden, så var jeg ude og holde oplæg, og der kom sådan en berømt italiensk coach, som sagde, at man skulle skrive ned, hvad der havde ligesom været en succes gennem livet. Så skrev jeg effektiv, og hvad jeg mindst skulle holde ud og spilde tiden. Og så blev man så tvunget til at sige, at det der med at spilde tiden, hvad der egentlig godt ved det. Og så hjalp min nabo mig, for jeg kunne slet ikke komme i tanke om noget. Jeg var sådan helt irriteret, jeg havde at sidde i bil, for eksempel, ikke at kunne komme nogen steder. Og så sagde hun, jamen så laver man sig selv efter kende, man lever i nuet, man er nærværende, man mærker efter. Og så var det, jeg tænkte, det er jo det, Sofia gør. Det er jo lige der, Sofia er. Hvor jeg nogle gange råber af dig, at du spilder tiden, så spilder du overhovedet ikke tiden. Måske det er mig, der spilder tiden, når jeg fiser og farer rundt. Og Sofia har jeg aldrig nogensinde kunne få til noget som helst. Jeg prøvede desperat at få hende til at læse. Jeg sad over hos Heidi og André i mange aftener og diskuterede, at de har selv 5 børn, hvad de havde gjort for at få deres børn til at læse. Jeg var desperat, og jo mere mor og far prøvede at presse dig, jo mindre vi kunne læse. Og så, da vi slap dig og lød dig gå din egen vej, jamen, så betød din interesse for dyr, at du begyndte at læse tykke bøger om dyr, og så har du den i familien nu, der læser de her kæmpe bøger. Og sådan er det bare med dig. Det er den gave til mig. Jeg har bare altid mistet kontrollen sammen med dig. Jeg må overhovedet ikke styre dig. Jeg må overhovedet ikke finde ud af noget som helst. Du finder din egen